Jeg sidder her med Iber, og han er en chef, og han er 2 år gammel, og laver udfald mod mennesker og hunde. Og da jeg egentlig talte med mor, så var han aggressiv. Det er han ikke. Han er vældig, vældig voldsomt nervøs. Jeg vil egentlig sætte mig ned og sige, at det er, at han har en patologisk adfærd. Og patologisk adfærd betyder, at det er unaturlig adfærd. Det er helt unaturligt alt det, han gør for at være hund, kan man sige. Han stikker af for tingene. Det har de jo også gjort. De har øvet sig i det her i 2 år, kan man sige. Alt det, der er top of mind, alt det, du laver hver dag, det er jo det, du bliver god til. Så da han begyndte at sige vov, vov, vov efter andre hunde, så begyndte hun at trække i snoren. Begyndte hun at trække i snoren. Og når trykket det kommer, så bakker man egentlig op omkring, det er farligt, det der derhenne. Og så ofte så går sådan en hund jo ikke alene, den går jo sammen med et menneske, og så er det kopieret over til mennesker. Så hunde og mennesker er egentlig blevet farlige. Jeg arbejder med ham lige så stille og roligt nu. Det er anden dag, jeg egentlig går med ham. Jeg har brugt rigtig, rigtig lang tid på ham, inde i hans boks. Og når jeg siger boks, så er det sådan en, der er 3x4 meter. Så der er masser af plads, han kan gå rundt på, hvor jeg også kan være derinde. Jeg kunne jo ikke røre ved ham. Hvis I så den første video, så hvor han blev afleveret, der sagde jeg jo egentlig også til mor, jamen bare kom herhen med ham, bare gå den her vej, og hun blev ved at gå væk. Hun blev simpelthen ved at gå væk. Vend nu om, og så kom herhen til mig. Men så kom hun direkte hen til mig, og så væk. Altså forbi mig igen. Og det er jo det, hun har gjort i de sidste 2 år, fordi det ligger jo helt naturligt for hende at gøre. Men prøv lige at se, om jeg kan få ham til at sidde her ved siden af mig. Iber, kom. Kom her. Sæt. Iber. Ja, han vil gerne gemme sig væk, kan I se. Sæt. Iber, sæt. Sådan der. Jeg vil gerne have, at han egentlig bare sidder og er lidt rolig her, ikke? Sådan. Og jeg kan sidde af ham. Jeg kan godt se, at han synes jo ikke, det er fedt, men han har ikke nogen alternativer. Han har jo kun mig til at kan læne sig op af, ikke? Og han bider mig jo ikke og gør jo ikke. Og han har knurret af mig de sidste par dage. Det er faktisk først i dag, han har holdt op med at knurre, når jeg er kommet hen til ham. Det har han selvfølgelig igen gjort, fordi det har han gjort i 2 år, så det er meget naturligt. Det, er helt, det ligger om i rygsækken. Og det ligger også om i rygsækken på mor, det her med at lufte i primetime, det vil sige, når alle vi andre vil se Vild med Dans og alle de andre ting, så tager hun bilen og kører væk, og så ud og lufter. Fordi han skal jo lufte, så han skal jo de her ting, men det bliver man jo træt af. Det synes man jo ikke er sjovt. Og han har det ikke godt indeni, det har han virkelig ikke. Og vi skal se, hvor langt. Nu skal jeg have ham i 14 dage, og nu kan jeg se, hvor langt jeg kan komme. Det her, det er ikke et 14-dages projekt. Det her, det tager mellem halvt og et helt år, før det er, at man får ham til at være en helt normal hund, der er glad og hygger og kan være sammen med andre hunde og mennesker, og mennesker er helt fantastiske og sådan noget. Ikke at det er, at jeg siger, at det tager ham et helt år at lære at blive glad for mennesker, men for at han bliver sådan helt på plads igen og siger, hey, det er fint. Fordi det kan godt lade sig gøre. Kom, dreng. Kom. Kom her. Ja, kom. Det kan det godt. Men vi skal bare derhen, hvor vi arbejder på det lige så stille. Ja, kom. Se, han vil gerne gemme sig hele tiden. Han vil gerne hele tiden bare gemme sig. Og derfor holder jeg ham egentlig bare kort her lige så stille og roligt. Så han kan få trygheden her omme bagved, ikke? Det er jo ikke normalt, at en hund skal gemme sig. Og han lyder voldsomt, når han dør. Det gør han virkelig. Men han skal hen og lære alle de her ting. Men jeg kan jo ikke komme ind og begynde at lære ham de her fede ting, før vi har forholdet, og før han egentlig siger, hey, det er sgu cool. Alene det, at vi står herinde i fyrrummet, som jeg gør med rigtig, rigtig mange hunde, og der er næsten ikke noget stimuli, der er bare en dør, der er åben, ikke? Og ud på gårdspladsen. Og der er ingenting på den gårdsplads. Så det vil sige, for mig og for alle andre, vil der ikke være stimuli, hvis I kigger ud i det og alt det her. men for ham er det rigeligt stimuli. Ej, der kunne komme noget op af resten jo. Eller der kunne komme en rundt om hjørnet. Der kunne. Fordi det ligger hele tiden i baghovedet på ham. Hey, skal lige være lødt på det? Skal lige være lødt på det? Og jeg kan høre, han sidder sådan her. Og det er selvfølgelig stress. Selvfølgelig er det der. Og det er ikke god stress, den her stress. Så jeg skal jo egentlig bare have ro på ham omkring alt det her. Men alene det er jo sindssygt svært. I starten gjorde jeg det inde i boksen. Nu tager jeg ham herud, hvor der ikke er noget stimuli at gøre det. Og så skal jeg til at lære ham nogle af alle de her ting. Target, gå pænt, og det kan betale selvfølgelig efter mig. Det er rigtig, rigtig sjovt at være sammen, inden jeg overhovedet kan putte hunden på, og mennesker på, for den sags skyld. Fordi vi skal kunne kommunikere sammen. Han skal kunne forstå, hvad det er, jeg siger, når jeg siger det til ham. Er det ikke rigtig skat? Det er godt, dreng. Sådan der. Så
Der er lang træning for mig omkring det her med ham. I kan følge lidt med måske herinde på siden og så se fremskridtet med ham. Så det er sådan det er med Ivan lige nu. Så dreng, kan se. Kom dreng, kan se. Når jeg bare sådan, han sænker sig ned, tager halen ned mellem benene, sænker hovedet, tager ørerne tilbage. Men jeg vil godt bare prøve at vise ham, at det jeg rejser mig op, så er jeg ham hen over mundvigen, sådan, fordi det er sådan en, vi er gode venner. Jeg vil gerne være gode venner med dig, skat. Jeg gør der ikke noget, jeg har ingen dårlige hensigter. Og det er ligesom det, der, og han skal lære at pittes, bare røres ved. Så jeg vil arbejde lidt videre med ham. Jeg vil faktisk bare sætte mig ned på stolen og være til at starte med. Og så er det sådan der. Kom ind, sæt. Ja, sådan der. Og æg ham lidt, ikke? Sådan. Sådan der.